Så min fætter og jeg er taget til Ørsted og slutter weekenden af herude. En rigtig hyggelig weekend, synes jeg. Ørsted er bare en skide god sø, synes jeg. En af mine yndlingssøer er dem, jeg nu har prøvet over på Sjælland. Så det er et besøg værd, hvis man kommer forbi. Det er fisk, mand. Det mærker jeg overhovedet ikke. Ej, det røg. Det er bare bunden, jeg skal fat i. GoPro Mac Posse. På gennemløber på Sørby Åring, ikke?
Nikolaj han siger, at han har fisk på inden for de næste 5 minutter, så det bliver spændende at se. Jeg siger, at hans forfang er for langt. Thank you.